Hej med jer. Mit navn er Luna, og velkommen til dagens aktivitet i Idræt, der tæller. Hvis du er klar til at få gang i kroppen og have det mega sjovt, så skal du bare se med her. I dagens aktivitet i Idræt, der tæller, der skal vi ud og danse en lille smule. Men vi skal danse på en bestemt måde. I kender det måske som stopdans. Men I skal gøre det sammen med mig her til musikken. Eller I kan sætte et musikstykke på, som I synes er rigtig fedt, og så prøve at gøre det selv bagefter. Men lad os prøve at sætte musik på. Og så vil det være sådan, når musikken stopper, så skal I stå helt stille. Ligesom mig. Lad os prøve det sammen. I gør det rigtig godt. Stå så stille, som I kan. Og så danser vi videre. Vi er i gang igen. Og man må bare danse lige som man vil. Det behøver slet ikke være flot. Det vigtigste er, at I giver en god gas. Ja, så står vi helt stille. Og vi prøver videre. Danser så meget vi kan. Det gælder bare om at have det sjovt. Kan jeg stå helt stille? Og vi prøver igen. Vi kan jo prøve at se, om vi kan danse nogle af de sjove moves, jeg laver. Stå helt stille. Og danser og twister. Prøv at danse lidt ned. Prøv lidt igen. I danser rigtig godt. Bare bliv ved. Det kan være rigtig svært at stå stille. Måske kommer man lidt ud af balance. Så finder man den bare igen og står helt stille. Det var det for denne dansestation. I kan jo prøve at sætte den på igen. Eller I kan tage jeres eget musikstykke og prøve at give den gas til det. Så få en af jeres kammerater, eller en pædagog eller en helt tredje til at tænde og slukke. Og der skal I stå helt stille. Det var det for i dag. Tusind tak, fordi I var med i Idræt, der tæller. Jeg glæder mig personligt rigtig meget til næste gang, hvor vi skal have det mindst lige så sjovt. Hvis I ikke har fået nok, så kan I jo altid genspille videoen, så mange gange I har lyst til. Tak for i dag.